skal jeg forklare det? Bag de så er venstre, de er klar, de ikke tager det. 10 damer ind i lejligheden, de vil party. Vi tænder op for bassen og en pind, der kan sparke. Hvor skal jeg starte? Stadig 40 mennesker, der er klar på i aften. 10 damer ind i lejligheden, de vil party. Vi tænder op for bassen og en pind, der kan sparke. Hun ryster pizza, flaske carrots, det er en flu party. Har aldrig set en bad bitch med sig god body. 5 løver, pull up, du ved det X5 og 5 X-kvinder, så er der nok, du ved hvordan det ender. Seniorita, hun er lignende danser, hun vil have en bid af kagen. Sweet bonanza, hun vil klædes på et gym, så jeg giver det til hende. Hun er glad og smiler, så jeg venter på gevinst. Soltag nede, når vi krydser rundt i kuben. Skriver dem på disken, kryds af og sætter flueben. Mami bruger sig, vi tager på match, for hun er sulten. Stek din bread, så det løber rundt ligesom juicean. 4 baddies, en der sidder foran 2 bag. En der sidder på mig, når jeg drifter rundt på Bali. 4 baddies, en foran 2 på bagsædet. 4 der kalder mig daddy, fordi de ved jeg sejrede. Hvordan skal jeg forklare det? Bag de så er venstre, de er klar, de ikke tager det. 10 damer ind i lejligheden, de vil party. Vi tænder op for bassen og en pind, der kan sparke. Hvor skal jeg starte? Stadig 40 mennesker, der er klar på i aften. 10 damer ind i lejligheden, de vil party. Vi tænder op for bassen og en pind, der kan sparke. De lød mig rap, lad mig tage en chance. Kontoen, den er stigende, som at det var en aktie, ay. Laver racks, men det kom med et smil. Hvordan skulle jeg ellers fundere den her livsstil, ay? Outside, indenfor, når vi fucking udenfor. Fucker ikke med hos, for de falske, ligesom Botox. Jeg cool nok, ladies kigger, når jeg cruiser. Bygger lidt for en, håber jeg kun er en fuser. True Spark, Bellingham, du ved godt, hvordan jeg kommer. Elsker det her liv, jeg har aldrig tommelommer. Jeg er kold for mig aldrig, når der er sommer. Flytter piger over, som at jeg var fucking dommer. Ay, meget ansvar på mine hænder, bruger det meget vægt. Bygger selv tekster, som var jeg arkitekt. Kan ikke få en af mine tanker, for hun gør min hjerne busy. Solen skinner, får det varmt i min nye Monclisi. Hvordan skal jeg forklare det? Bag de så er venstre, de er klar, de ikke tager det. 10 damer ind i lejligheden, de vil party. Vi tænder op for bassen og en pind, der kan sparke. Hvor skal jeg starte? Stadig 40 mennesker, der er klar på i aften. 10 damer ind i lejligheden, de vil party. Vi tænder op for bassen og en pind, der kan sparke.